velkommen til vores gruppepræsentation omkring intern kommunikation, helt bestemt intern kommunikation i vores klasse. Vi går på Viden Djurs, og vi går på 3. år, og vi har lavet en hjemmeside omkring vores klassesituation, vores strategi, vores mål og lidt interviews omkring fravær, fordi vi ser jo gerne helst, at alle i vores klasse kommer snilt igennem, får gode karakterer, kommer med i arbejde og alt det, der følger med til det. Jeg vil kort starte ud med at præsentere lidt designvalg omkring vores hjemmeside, omkring intern kommunikation, hvorfor der er valgt det, der er valgt, gå igennem hver side, fortælle lidt om det. Så vil jeg vise lidt omkring vores markedsføringsstrategi, omkring vores plakat og sådan lidt forskelligt, så det kommer også ind på. Samtidig, udover det selvfølgelig skal handle om klassen, så skal det også handle om generel intern kommunikation, fordi vi har jo kommet IT, og det skal jo gerne være fagligt relevant. Til at starte ud med, så vil jeg lige fortælle kort. Det første, man ser, når man kommer ind på vores hjemmeside, det er denne her side. Man bliver lige kort introduceret for den her dejlige orange farve, med billeder, der er sat op på række og linker omkring, og så står der intern kommunikation, videorapporter. Vi lavede designvalg om, der handlede om, at det første, der sådan set skal ske, når du kommer ind på siden, det er, at du kan få lov til at se de her præsentationer. Det er sådan, vi er 4 i gruppen, og vi er hver især lavet en videorapport, som introducerer det her forløb her. Og det er det første, du vil komme til at se. Lige nu er der ikke noget, der står Hej Vivi. Det er placeholder. Og det bliver selvfølgelig opdateret med de her videoer, som du nok sidder og ser her. Til at starte ud med, der har vi lavet et designvalg om, at vi har kørt det her lidt mørke, så der skal selvfølgelig være en hvid font. Da hjemmesiden er lavet i WordPress, skal jeg måske lige starte ud med at sige, det vil sige, at der er nogle presets, du kan vælge, men det er en gratis version, så det er ikke alle designvalg, der er sket af fri vilje. Der er nogle ting, der mangler, nogle ting, der godt kunne tænkes laves om, men det blev altså, som det er blevet indtil videre. Intern kommunikation, videorapporter bliver sat på her, og der er ikke seriffer på, det vil sige, at det skal være læsevenligt. Det skal til at læses, jamen det er så på lang afstand eller kort afstand, det skal sådan set bare gerne læses, så det er ikke ligesom brødtekst, hvor du typisk måske ser seriffonter. Der er blevet interesseret 13-16 KT, det er jo vores klasse, som vi går i, vores årgangsklasse. Og det skal startes ud med at sige, at hjemmesiden er også lavet til os, altså den markedsføres til os, det er os, der kommer til at se den, og så selvfølgelig dig, Vivi, både udefra, der sidder og ser rapporten, måske også Martin, det ved jeg ikke. Og så det vil sige, at den er markedsført til os, den er lavet af os til os, så vi har jo kommet til, at vi har marketing og intern, det er jo intern kommunikation det her, så det bliver fremført som os. Vi har som sagt den her orange farve, og så har vi vores nærmest indholdsboks, firkantet, ret tangulært, og der er mulighed for ligesom også at give en kommentar. Det er der på hver side. Det er umiddelbart ikke noget, som var ideen, men det er altså noget, som er lavet som en del af WordPress-fundamentet, at du kan gå ind og lægge en kommentar, om det er relevant for lige præcis os og vores klasse. Vi er jo ikke særlig mange i klassen, så har vi en kommentar, så bliver det højst sandsynligt nok bare sagt i klassen. Så det er ikke meningen, det skal som sådan ud til offentligheden og kommenteres og debatteres med. Så ja, det skal nok lige ses bort fra. I bunden, vi sad og arbejdede lidt med, om man kunne få en footer, kalder man det, hvor der står basalt set kontaktinformation, så der alligevel er lidt form for kedelig information, altså meget kort, er der telefonnummer, eller er der en lokalisering, hvor er vi egentlig henne, fordi at som sådan, og umiddelbart når du kommer på siden, så er der jo ikke umiddelbart kommunikeret, hvad det er, hvem det er fra, altså der er ikke rigtig en modtager, eller en afsender, som sådan. Og det er jo igen med henblik på, at det er jo til os selv, det her. Så men jeg fik ikke lov, gratis WordPress giver ikke lov til at ændre footeren her, så det bliver altså den her kedelige Create a Free website og blog at WordPress. Det må være sådan, det bliver til. Sådan. Vi har valgt en orange farve, fordi at orange farve, for det første, synes vi ikke selv, at man tit ser orange farver generelt set på hjemmesider. Jeg gør i hvert fald ikke, det ved jeg ikke, om du gør. Og så er det jo egentlig relevant også at bruge orange farve på baggrund af, at det jo er en farve, som mener man appellerer til øget kreativitet, aktivitet, socialitet, stimulering af appetit og sådan noget. Og en god klasse
der skal man jo have et godt socialt engagement, og ja, det er jo en skole, så vi skal også lave noget aktivitetsmæssigt, der også skal højnes, så vi har valgt at bruge orange farve, med lidt sort kontrast, og så generelt bare hvidt, og på den måde forenkler vi også lidt. Der er ikke pangfarver som sådan, det er lidt mørke farvede, og så selvfølgelig hvid og sort. Ja, vi har 4 menuer, fire links i menuer til, i vores menu, og det første intern kommunikation, det er den vi er på, den bliver highlightet med et breadcrumb her, altså underskrift, eller hvad kan jeg underskrift? Det er jo en streg. Og det er ligesom med til at sige, at du er altså på den her side, så der er lidt brugervenlighed over det punkt. Går vi under HR-politikker, der kommer vi jo straks ind på kødet nærmest af hele hjemmesiden, hvor vi kort fortalt beskriver vores miljø, vores altså hvad vil vi gerne i klassen? Hvad er vores forventning til ledelse, vores arbejdsstil, vores kommunikation, vores måde at tale på, vores måde at være på, arbejdsmiljøet generelt set. Det er også her, det er vigtigt, at jeg siger, at den er som sagt til os, den er også skrevet af os, og da vi ligesom skulle have sat kød på selve den her side, HR-politikkerne, Human Relations-politikkerne, der var det også vigtigt, at vi brugte materiale, som var lavet af alle i klassen. Det vil sige, det er ikke kun os 4 der, i den her gruppe, der har skrevet noget, der er kontribueret til det her. Vi har simpelthen været inde og grave i fronter og fundet lidt frem, hvad alle i klassen mener, der er relevant i en god klasse. Og så har vi simpelthen ikke redigeret i det, vi har valgt at proppe det ind, og på den måde føler vi også, at det der står, det er også noget, der har ligesom er blevet repræsenteret af alle i klassen. Og det er på den måde med til at, synes vi, give et godt fællesskab af, at jamen, alle har haft noget at skulle sige, og det er også blevet kommet frem i netop vores måde at fortælle om vores politikker på. Da selve siden skulle laves, og man sidder i WordPress, jamen du har ikke rigtig mulighed for ligesom at ændre fontstørrelse, underoverskrifter, så da det skulle laves, jamen der var der jo den mulighed for, at du kunne gøre noget af skriften tykkere end andet, og sætte det op i punktformer, så det er simpelthen det, vi har gjort. For ligesom ikke at gøre teksten kedelig, men mere læsevenlig, læseorienteret, så har vi lavet nogle breaks indimellem med nogle billeder, og lavet lidt mellemrum mellem tekst, for ligesom at give lidt mere, sådan lidt, hvad kan man sige, lidt ro, når du læser, så det ikke bare bliver et køre wall of text-agtigt. På en eller anden måde, gør det mere læsevenligt. Og fordi det er til os selv, så de billeder, der er inde, det er typisk billeder, der også er relevant for den målgruppe, det er jo servicerer, det er jo os selv, så der er lidt humor over de billeder. Vi snakker for eksempel, det handler meget om, at vi skal alle sammen være i klassen og have det godt. Og billederne har også relevans til netop de punkter. Og der er noget af teksten er måske mere seriøs end andet, men det er vigtigt for os, at alle har haft noget at skulle indvende med her. Det vil sige, jamen står der for eksempel her, hver måned samles vi til fredagscafé, og så er der bare, jamen er det professionelt skrevet? Ikke nødvendigvis, men vi er som sagt heller ikke en virksomhed. Vi er en gruppe af unge mennesker, hvor det er vigtigt, at det highlighter om, at vi har det godt, og vi har det sjovt, men det skal også være alvorligt. Og det bliver hvis du læser det her igennem på et tidspunkt, bliver det også illustreret meget godt med, at det her sjov under ansvar princip, vi kører efter, bliver fortalt. Det er sådan meget kødet på vores hjemmeside lige her. Vi har også lavet nogle interviews, hvor vi prøvede at komme i dialog med folk, der ikke var så meget i klassen, og folk, der var meget i klassen. Så vi var ude og lave nogle kvalitative interviewer, hvor vi satte os ned i øjenhøjde med respondenten og ham, der interviewer, hvor vi prøvede at komme lidt personligt ind på det her med, hvordan det er at gå i en god klasse. Hvad får dig til at blive i klassen? Altså, hvis du har en øvedag, er det så forsvarligt at bare blive hjemme? Hvad er din holdning til det? Skal man være aktiv, og skal man hjælpe hinanden? Altså, det er klart, det skal vi selvfølgelig, men hvordan er selve stemningen i klassen? Fordi vi er ikke særlig mange i klassen, vi er 13 mennesker, og på den måde bliver det også allerede en meget personlig klasse, fordi alle er en væk, jamen så er der jo næsten 20% fravær generelt set igennem klassen af dem, der ikke er til stede, så er en væk, så kan man godt mærke det i klassen, fordi vi netop ikke er så mange. Men har det så overhovedet nogen indvirkning på, hvordan de andre i klassen er på den dag? Hvad tænker man om personen, der ikke er til stede? Hvad kan man måske gøre for personen til at blive? Sådan nogle ting, der bliver der spurgt ind på.
Det er normalt, det skal så siges under selve bearbejdelsen af det her projekt, var der også meningen, at vi skulle lave en artikel til de her interviews, hvor vi ligesom dokumenterede, omskrev det, der blev spurgt om, lidt mere ordmæssigt ned og blev omsat til noget, man kunne læse sig til. Men grundet lidt, sjov nok, fravær og lidt ansvars... ja, der var noget tidsplan, der ikke blev overholdt. Det kan måske se frem af, at det skal blive bedre til næste gang. Kunne vi simpelthen ikke nå at lave en artikel til det. Men det vi så har gjort som et lidt kan man sige, sidespring, det er, at vi simpelthen da vi lavede de her personlige interviews, optog vi dem for at bearbejde dem, selvfølgelig for vores egen skyld, men i det vi ikke fik en artikel ud af det, så har vi simpelthen, og godkendt fra respondentens side, uploadet dem til, at man simpelthen kan lytte til den og danne sig et overblik derfra. Det vil sige, at sidder du her og skal få en idé om, hvad vi føler omkring fravær, og hvornår det er okay at have en øvedag, jamen så er det mulighed for at lytte til dem, der er blevet interviewet, og danne sig et overblik ud fra det. Det er sådan lidt en måde, vi har kommet lidt det manglende til livs ved simpelthen, okay, vi prøver, i stedet for at lave en artikel, så prøver vi simpelthen at uploade det på den mere lyttebaserede måde, frem for læsemåde. Der er jo alligevel andre ting, hey, altså hele hjemmesiden går ud fra at læse og lytte, og hvorfor ikke switche lidt rundt? Du sidder og lytter til det her, og du sidder og læser på den ene side, hvorfor ikke også lytte til på den anden side? Når det kommer til klassens strategi, der er det sådan lidt mere, jamen det er sådan lidt mere specielt, fordi at der har vi simpelthen kort fortalt os om vores selve projekt i klassens strategi. Hvad er meningen med det her projekt? Fordi vi er jo ikke en virksomhed som så kan man så stille sig selv det spørgsmål, har vi så en strategi? Ikke nødvendigvis. Vi har en tilgang til, hvad er vores langsigtede mål, vi vil gerne det vil være sjovt at være her. Vi skal alle sammen have det godt. Men vi har jo som sådan ikke noget oversigtede mål. Vi har jo ikke en målsætning, vi har ikke et budget, vi har ikke tal, der skal indhentes. Altså, det bliver mere spørgsmål om ledelsesform og den måde, man som elev og lærer har et godt forhold til hinanden på. Hvordan skal den uformelle kommunikation være? Skal der være plads til lidt sjov, men samtidig skal der også laves noget. Den strategi, den står udenbart ikke på skrift, fordi det er, i det vi er en lille klasse, så er den mere pingpong lige på. Den ligger lidt mellem linjerne, så at sige. Hvorimod vores HR-politik er lidt mere skåret ud med ord, så er klassens strategi meget mere usynlig. Men den er til stede, og det er faktisk måske et eller andet sted den mest relevante og vigtigste, fordi ikke i form af tal, ikke i form af omsætning, men mere i form af menneskesyn, fordi jamen, vi er meget demokratiske i vores klasse. Altså, forholdet til lærere og elever er rigtig godt. Man får uddelegeret opgaver, jamen det bliver også forventet, skal laves. Men samtidig så er det jo lidt under eget ansvar, at det også bliver lavet, og så kan man måske godt tage en joke ind imellem. Skal vi se her. Og det, ja, som sagt, er vi lidt inde på Kurt Lewins ledelsesformer, så har jeg jo netop nævnt den mere demokratiske form, som vi kører. På en skole oplever man måske typisk, ja, det er da i hvert fald vigtigt, at den er meget demokratisk, fordi man kan godt opleve den meget mere autoritær eller laissez-faire form for ledelsesstil, og det er der måske også en gang imellem her på skolen, men der synes jeg, vi har fundet rigtig godt balance med vores lærere, og det kører faktisk rigtig hensigtsmæssigt godt. Ja, så vil der lige, hvor det er fortalt igennem, og jeg vil lige tage her, altså hvis du ikke allerede har læst det, under vores side i klassens strategi, der er vi meget mere skåret op med, hvad målgruppen er til den her projekt. Det er jo netop den primære segment af vores målgruppe, er netop os selv. Hvordan har vi forholdt os at kommunikere det her? Det har vi jo gennem tekst, vores egen tekst, relevante billeder, og vi har også for det formål lavet en plakat, og den plakat, den kan ses her. Og der har vi jo meget passende et eller andet sted beholdt lidt samme stil med, at vi kører det her tema med de her stole, der er sat i lænker. Og det er bedst, når alle er her, princip. Vi har et klassebillede, hvilket er jo et eller andet sted meget relevant, fordi det er til os selv. Og så har vi som baggrund valgt at bruge den her klassiske mur, fordi tænker man skole, så tænker man måske meget traditionelt i folkeskole. Man spiller op ad en mur, lidt fritidsaktivitet, og på en eller anden måde, så symboliserer sådan en klassisk mur meget godt en folkeskole. Jeg ved ikke helt hvorfor, men det synes vi, den gør, og derfor vælger vi simpelthen at bruge den som vores baggrund. Meget simpelt,
det er meget keep it simple stupid over det her billede her, og det er jo sådan set også helt fint, når det er til os selv. Vi har umiddelbart ikke nogen, der er jo umiddelbart ikke nogen som sådan, der skal ikke være nogen afsender, der skal ikke være noget desire, der skal ikke være noget at eat over det her, fordi det er egentlig bare et spørgsmål om, at du ser på det her billede her, lidt matte, lidt gennemsigtige, stille, traditionelle, jeg ved ikke, om jeg bare snakker for at snakke lige nu, det gør jeg sikkert. Og umiddelbart tænker man måske også, okay, de her stole linker, det lyder da meget hårdt, men igen, det er til os selv, så det er ikke en virksomhed, der skal ud til nogle kunder, der skal virke autentisk, der skal virke sådan meget etisk korrekte. Det er sådan meget med humor, lidt meget mere sarkastisk måde at fortælle, at for samværets skyld er det altså bedst, når alle er her. Og vi har, som det også skal se, at vi alle sammen, vi smiler, for at se, hvor glade vi alle sammen er, det er jo dejligt. Det eneste, der mangler her, det er jo sådan set lærerne, fordi det synes jeg da også personligt er en vigtig ting. Men det er der så ikke lige på det her billede, lidt gammelklassebillede. Så det er meget simpelt her, men det er på den anden side også noget, jeg godt kunne forestille mig kunne komme op og hænge i klassen, fordi det er meget fortællende. Man får da følelsen af, at det er i hvert fald noget skoleorienteret, og det er jo ikke noget klasseorienteret. Vi har valgt at set i bagspejlet, kunne jeg måske godt tænke mig, at selve teksten har måske også havde en eller anden form for graffiti-font, altså et eller andet, der var ligesom med til at køre samme tema som baggrunden, men samtidig kan jeg også godt lide, at der kommer lidt 3D-effekt over, at den er meget mere, ikke gritty, altså den er meget mere basal og stille i ansigtet. Og det gør jo også, at man får blikfang med det samme på det lidt mere mørke farver. Lige kort til sidst, så vil jeg da lige fortælle om selve hjemmesiden. Før vi begyndte at lave hjemmesiden, der skulle vi have, udarbejdede vi et flowchart, og det der er med vores flowchart, det er jo egentlig meget basalt. Du kan se den her. Fordi at det er en meget basal hjemmeside, så er den faktisk lige til. Det første, du kommer ind på, det er det her billede af film, det er vores videorapporter, og fra det, jamen, der kan du simpelthen komme igennem de forskellige menuer, du kan komme fra vores interview over på HR Politik og omvendt. Meget visuelt opsat. Lidt eller storyboard, måske kunne der også være lavet til, men da det ikke er så salgsorienteret vores hjemmeside, jamen ved du hvad, så er det ikke nødvendigt. Men der er tænkt over det. Vi har sat det for mente, men vi har ikke følt, det var relevant til den her opgave. Og med det sagt, så tror jeg, hvis det var det, jeg har snakket i 17 minutter, kan jeg se, og det er vist også vel nok. Er der spørgsmål, og I er velkommen til at tage fat i vores gruppe. Og forhåbentlig er du blevet lidt klogere omkring den interne kommunikation, vi har prøvet at formidle igennem vores klassesituation. Jeg ved ikke, om der var mere, jeg skulle sige. Jeg håber, du er glad. Jeg er i hvert fald glad. Velkommen til at lægge en kommentar. Jeg kan se, at det har vi haft en, der har gjort, så ja, når du ser det her, så skulle du meget gerne være udfyldt 4 videorapporter her, du kan lytte til, og det her det er så en af dem. Ciao!